Ja. Så jeg nogen været noget i vandet. Really? Ja, det så jeg i går, når vi var i den næste vand. Så så jeg nogen været noget i vandet. Så du noget? Været noget i vandet på den der båd. Hoppet noget i vandet. Og så kan jeg komme her og svømme herop. Og nå den der. Yeah. Why you keep turning on me? Huh? She's over at Runa. Ja. Har han fødselsdag der? Nej. Din mor har ikke fødselsdag. Har min mor ikke det? Nej, i dag er din mors fødselsdag. Nu? I dag? Ja, nu? Ja, hele dagen. Hele Men hun holder ikke fødselsdagsfest i dag. Nej. Han er bare togbanen. No, she has it tomorrow. Togbanen tomorrow.